Jeg vil vise, hvordan man laver en bukket kant med det, man kalder åbent opslag. Det vil sige, at man får en kant, der er dobbelt. Den er altså tykkere, men den bliver løst på en måde, så den bliver strikket sammen. Jeg gør det, at når jeg skal lave åbent opslag, så laver jeg først en maske med garnet, jeg skal strikke med. Og så bruger jeg her noget restgarn. Brug helst noget i en anden farve, end det du skal strikke med, for ellers er det ikke til at se. Man kan også bruge sådan nogle vejer som her i stedet for. Det bestemmer man egentlig selv. De er meget smarte også, men man kan altså også godt bruge noget garn, og det er så det, jeg viser med nu her. Så man tager, nu skal jeg slå op til et ærme her med 60 masker, så jeg har bare brugt en strømpepind. Så jeg tager mit restgarn med den korte ende, for den kan jeg bedst styre. Så lægger jeg den oven på strikketråden, som er den lange fra mit garnet, jeg skal bruge. Og så snor jeg min strikketråd omkring restgarnet. Og på den måde danner jeg en maske, der ligger i det åbne opslag nede på tråden. Og så fortsætter jeg op over min pind med nummer 2 maske på pinden, tråden over min restgarn, og så snor jeg den, så nu har jeg 2 masker for neden også. Og sådan fortsætter jeg med at sno mit restgarn omkring strikketråden og sno strikketråden op på pinden. På den måde får jeg dannet en ny maske op på pinden og bagefter nede i min tråd. Nu kan I se, nu har jeg 4 på pinden og 4 fra neden. Og sådan fortsætter jeg med hele mit maskeantal. Hvis man gerne vil strikke med Magic Loop, så kan man også sagtens gøre det. Nu har jeg bare vist det her på en strømpepind. Op på pinden, og så sno strikketråden omkring tråden. Nu er jeg så ved at være færdig, og har slået de 60 masker op, jeg skulle. Og nu skal man jo så sørge for, at de ikke kommer til at slippe løs. Og det gør man ved at binde restgarnet sammen. I kan se den sidste maske, der blev lavet, af den, der ligger nede ved tråden. Så nu skal jeg lige binde. Nu lægger jeg det lige ned, og så binder jeg mine 2 tråde sammen hernede. Hvis det er en wire, man slår op på, så binder man den sammen. Man skal passe på ikke at binde den så stramt, at den er strammere end bredden på det, man skal slå op. Men det må man lige afpasse. Og nu er jeg så klar til at skulle strikke. Når jeg nu skal strikke rundt her med strømpepinden, så gør jeg det, at jeg flytter lige maskerne over på de andre strømpepinde, sådan så jeg får fordelt mine masker. Hvis jeg vil strikke med Magic Loop, så kunne jeg også sagtens gøre det. Så nu sætter jeg bare 20 masker over på en pind. Og så sætter jeg de næste masker over på den næste pind. Men som sagt, hvis man gerne vil strikke med Magic Loop, så gør man bare det. Og så er jeg så klar til at kunne samle mit opslag. Jeg skal lige sørge for at få min strikketråd med. Man skal lige have styr på nogle tråde her ved første pind. Fordi det jeg skal sørge for, det er jo, at min strikketråd er jo snoet omkring mit restgarn for at have dannet den sidste maske. Så nu er jeg så klar til at kunne strikke rundt her på strømpepinden.
Her er jeg så snydt lidt og har allerede strikket mit ærme. Her kan I se, hvordan jeg så har slået op på sådan en wire, som jo er et meget smart produkt. Det jeg så har gjort, det er, at jeg så har strikket den længde, jeg gerne vil have på min kant. Midtvejs har jeg strikket en ombukningskant, og der har jeg strikket 2 ret sammen, slå om hele vejen rundt. Så får jeg ligesom sådan en fin bukket kant. Og så har jeg så strikket kanten den samme bredde bagefter ombukningskanten. Nu skal vi så have dem strikket sammen, så kanten bliver dobbelt. Og det gør jeg ved, at jeg skal have taget mine masker af og sat over på en pind, så jeg kan strikke dem sammen. Så jeg gør det, at jeg binder min wire op, eller hvis det var garnet. Og den her er så smart, at der kan jeg så sætte wiren op på min pind. Skubbe den rigtig godt ind, og så kan jeg simpelthen skubbe min pind ind til der, hvor cirka halvdelen af min kant er. Tager pinden ud og hiver wiren af. Pas på, at maskerne ikke falder ud. Hvis det var tråden, så skulle jeg flytte dem fra tråden over på en pind. Nu skal jeg så have min pind igennem, altså sådan, så jeg får den op på den anden side af kanten, når min kant er bukket. Så jeg skubber den lige igennem, sørger for, at maskerne ikke falder af. Så får jeg den op på den måde, sådan så kanten er foldet i på ombukningskanten, og at min pinde nu ligger oven på hinanden. Og nu skal jeg så gøre det, at jeg skal strikke igennem begge lag masker, for at få min kant til at være samlet. For jeg skal kun strikke videre med et hold masker. Så det jeg gør, det er, at I kan også lige se her, at alle masker, der sidder på pinden, efter jeg har taget dem af, de er drejet. Det er den måde, de er blevet slået op på. Så det jeg gør, enten så skulle jeg vælge at sætte dem op og dreje dem. Det gider jeg så ikke her. Så det jeg løser det ved, det er, at jeg strikker bag ind i masken i stedet for. Så får jeg det samme. Så jeg holder mine masker, eller jeg holder min pinde oven på hinanden. Strikker igennem første maske, videre ind i næste maske. Og der gjorde jeg bag ind, og så strikker dem sammen, og tager maskerne af. Ind i forreste maske, og bag ind i bagerste maske. Og på den måde får jeg strikket min kant sammen. Så jeg får min dobbelte kant. Og det skal jeg så fortsætte med hele vejen hen, så langt som kanten nu er. Og når jeg så kommer hen her, hvor jeg ikke har flere masker, og skal ligesom have taget en ny pind op, så venter jeg bare og tager de sidste masker over på pinden. Nu er jeg så ved at være færdig. Og så er det altid spændende at se, om man har lige mange masker i det åbne opslag, som i det man har slået op på pinden. Og der var jeg heldig, det havde jeg her. Men ellers så løser man det også. Så laver man en ekstra maske, eller bare lukker den af til sidst. Og her kan I så se, at her har jeg min sammenstrikning på bagsiden, lige så fin. Og jeg har min dobbelte kant med min fine ombukningskant hernede. Og nu kan jeg så bare strikke videre på mit ærme.